Hej alle sammen, så vi skulle komme ud og køre. Ja, vi har fået pakket bilen fuldstændig 100% op. Vi er blevet 3 timer forsinket, fordi vi stod derude i puttet og skulle have puttet alting ind, og så var der fandme ikke plads. Så der har vi brugt 3 timer ude, og nu er vi kommet ud på motorvejen. Klokken er 5:45 nu, vi skulle have været afsted klokken 2 eller sådan noget. Så ja, vi er godt trætte allerede. Men der er jo ikke noget lang tid foran os. Vi må så se, hvor langt vi kommer, inden vi går kottet. Så det er ellers, vi skal lige forbi Tyskland en gang, lige at se, om vi kan finde noget sodavand eller der. Så lige at holde energien op. Så kan I have det godt derude. Ses.